Pinligt. Jeg har lige været i gang med disciplin nummer 1 i Eurovision Fan Camp. Det drejer sig om at genkende de kendte, derefter at gå hen til dem og stille et mærkeligt spørgsmål, bede om et eller andet, tigge om et eller andet, eller få en autograf og tage et billede med dem. Jeg genkendte mine favoritter. Og pinlighed nummer 1. Det sker, mens jeg går op ad trappen. Jeg vender mig om og bliver helt betuttet, smider penge på mig, og alle mine kort rester ned på gulvet. Jeg skynder mig selvfølgelig at samle dem op, i håbet om, at de ikke ser mig, og jeg lader selvfølgelig op, som om jeg ikke har set dem. Pinlighed nummer 2. Jeg finder CD'en frem, som jeg har købt i dag, nede i Belgrad, og går hen til dem og spørger, om jeg ikke må bede om deres autograf. Hun skriver under og smiler venligt. Jeg går ind til ham, og han skriver og smiler venligt. Så spørger jeg ham, den der ældre dame, der står ved siden af dig, er det din mor? Jeg får hun lignet en dame, der godt kunne være hans mor, både aldersmæssigt og udseendemæssigt. Så går jeg sammen på hovedet og sagde, nej, det er min bror, sanger. Jeg skyndte mig at tage mit gode tøj og gå. Selvfølgelig er jeg super glad for min små, hvad hedder det, autografer, men synes også, at det er en lille oplevelse. Så nu har jeg forladt festen, jeg sidder ude og har besluttet mig for, at jeg tager hjem under dynen, hvor der ikke er nogen kendte, og så vil jeg simpelthen forberede mig på næste års Grand Prix, hvor jeg vil være tip-top fan for. Ha' en god aften i morgen. Hej.